Og det foregår jo selvfølgelig på den måde, at det var min assistent, som står her ved siden af. Vi sætter lige et fladt lag, sådan der, den sætter vi lige, ja. Min assistent, som står her ved siden af, han tager en gang imellem og fisker, og det gør han hjem til. Det holder han oppe i Vejle, eller oppe i himlen, som det hedder på rigsdansk. Og så er sådan ind i celler. Så rækker man jo bare arm op, og så har man så puttet det her. Altså man har givet en bud ind, sikkert det er det. Hvis der er en anden gen, som rækker arm op, så vil han betale med. Og så sælger vi selvfølgelig måske til ham, hvis han der er en anden gen, der vil give lidt mere. Så bliver vi ved sådan ind til jer, så det er sjovt, ikke? Og hvis der er nogen af jer, der vil tage billeder og sådan noget, så går I ned til Hede her foran, så afleverer I lige 50 kroner i pressetillæg. Det er meget vigtigt i håb det. Og det er også sådan, at den pris, vi aftaler, når man hammer, den falder. Det er prisen. Der er ingenting moms, og der er ingenting skat, og alt andet om for 12 skat herinde. Og det er der. Og så er der uden skat og moms. Hvis der er været hjemme, så er man nødt til at lægge lidt om nu. Men det er sådan, som det foregår. Når man så har købt nok, så man skulle få lyst til, hvis jeg selv bruger den ret mand, og jeg har en, der ved, man skal gøre med en fisk, og I står med, at I vil finde ud af at spille over panden med hovedet og det hele. Hvis når man er udenom det, så kan man gå til Hanne. Hanne, hun står herovre og siger, her er jo sammen med Bjarne, Bjarne det er hende mand, og så skruer man ind til handen, og så sagde man til handen, hvordan man gør jo det her fisk, og man har filet, eller hvad man har flået, eller hvad man har gjort ved det. Og vil man have det fileteret, eller hvad man har det flået? Så går man hen til handen, og så ordner hun det her hen, så det kan I bare gå ind og det er også gratis. Og selvfølgelig er vi ud på drikkepenge, fordi det tager vi alle til, og så finere er vi trods alt heller ikke. Men det er sådan, som det foregår. Jeg skal håbe at fortælle jer, det er her. Det er Thyborøn, det er en dejlig by ude på den jyske vestkyst. I skal håbe, når I kommer forbi til Thyborøn, så kommer I forbi den her båd. Lær det lige, der står Harboøre her på. Det er en måde vigtigt, I fortsætter forbi Harboøre, og så kører 10 km til Thyborøn. Kommer I ind i Harboøre, så er I ind til kunden i tvivl om, og så er den første, I kommer hen til. Han står sådan her med hende i lum. Hvad vil du have? Så kører I bare videre til Thyborøn. Nå, I skal til at i gang med det her. Og du er også klar, og du er klar, og du er klar. Hede, han står nede foran, det er ham, der tager nogle penge, han bruger lige hernede. Er du klar? Er du klar? Er du klar? Det er også, så går vi godt. Fedt for fisk. Røst med dig. Nu, jeg vil godt undskylde Jens og forhånd, han er vant til at arbejde med fisk, så det er lidt en prøve, det her. Kan du kun være tov, er jeg godt? At vi sælger fint, men det er det der med, at han ved, hvordan man skal. Og han kan kun være to af gang. Det skal så siges, Jens han er naturvejleder på Tom på tre dele tid, og så arbejder han nævnt kommunekontor. Og det der kommunekontor, det skinner lidt for rød hjemme i gang. Så, men vi tager fire små dejlige rystbæk. Jeg har så til det, jeg skal have fisk med. Så, fire dejlige rystbæk der ud fra Thyborøn af, det er det vi starter med. Her kan vi få for sådan om, skal vi starte med 50? 100? 20? 20, 50? 50? 50 er der på 55, det er der 55, det er alt for langt, så kom 55. 60 kroner, når du kunne tage ned, 60 kroner, når du kunne tage ned, 65 kroner, 65 kroner, når du kunne tage ned, 75, 65 kroner, når du kunne tage ned, 65 kroner, sådan, 65 kroner er stadig løb. Ja, det kan godt være, at vi springer et par tal over en gang, men det kommer lidt an på, hvor træt jeg er.